han har lagt påskæg alle steder. Og skal I finde dem jo? Så skal vi se, om vi kan finde dem. Og se her. Kasper, kan I se? Kasper. Jeg har koget med. Så skal du putte påskæg i det. Nå, jeg har kun hjælp på. Jamen, ved du hvad her? Kom lige her. Ja. Ja, så må jeg se, om vi kan finde noget. Hvordan er kort? Her er en. Her er en kort. Her er en kog. Nej. Skal Mathias også finde nogen? Nej. Jeg skal vist. Så Jeg lige har en lille finde os det. ja. Putte bare i kogen. Jeg var lidt bange. Hvad? Nå. Nå. Nej. Prøv at se, om vi kan finde noget mere. Nej. Har du fundet alt det der, Mathias? Eller Kasper? Vi skal jo dele alle sammen bagefter. Der er vist noget dernede. Når I alle sammen har fundet det alle sammen, så skal I dele det. Mathias, se. Nå. Okay, Mathias når ikke. Nej. Mathias. Ja, prøv at se her, Mathias. Du har fundet alt det der. Det er mig. Nå, se alt derop. Det er jeg med. Nej, han putter i munden. Det er selvfølgelig. Nej, I skal finde noget mere. Kasper, du skal finde, du kan ikke bare tage. Nej. Du skal lige vente lidt, Åh, Kasper. det er jo store nogen der. Du kan finde nogle flere. Prøv at kigge derovre. Igen. Kasper, prøv at kigge herovre. Den er herovre. Prøv at se. Den tager bare lige op. Og den er fyldt med savl. Må der være mere nogle steder? Jeg tror, vi kommer hen i os. Jeg tror, det er lidt hen i os i den film. Jeg så herren, den løb hen i os. Så går jeg op på solsødet. Nej, den kunne ikke lide. Den er fyldt med hår og sådan Hård, så skyld den er ren. Den ligger sig når det er. Ja. Nej, Kasper. Hvad er det for en stor påske har der, hva'? Nej. Der var en. Nå, Hold da op. er der mere derinde? Nå. Så må vi hellere kigge andre steder. Er der også en dernede? Hold da. Nej. Kom, Kasper. Han skal prøve at finde noget selv, jo. Ja. Ja. Kan du finde noget mere? Kom. Tror du, der er mere? Hvor er det mere? Ja, sluk den. Ja. Nej, hvor stor. Det kan snart ikke være med i din kurve, hva'? Nej. Nå. Nej! Er det til mig også? Nej. Nej! Hold det op. Hold da op. Hold da op. Nej, har du fået alt det der, Kasper? Har du fået alt det der? Nej. Det er jo rigtig godt, hva'? Nej, Det er rigtig hvor er meget. du heldig, hva'? Men du skal dele det med de andre også, hva'? Nej, så skal vi dele af alle sammen, skal I Ja, dele sammen. alle skal have lidt, ikke? Ja. Du kan ikke spise alt det der alligevel. Nej, så får du ondt i maven. Der er stadigvæk lige en heroppe. Vi er ikke færdige nu. Det kan du huske, Jeg har fundet en heroppe. Nej. det er nok helt.
Ja. Nej, så tag det med op, så kan vi... Har du det der, Kan du Sten? gå med Hvad? Har du det der, Sten? Ja. Har alt det der? Hej så. Hej så. Så, hej så. Hej.